Hej, hej, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumpasse i min kanal. Velkommen til. Jeg er jo begyndt at streame, og så har jeg sådan lidt snakket lidt frem og tilbage med en anden en, der også streamer, som også er en YouTuber. Og han hedder Svante Brink. Igennem ham har jeg fundet ud af, at man kan streame over PlayStation også, via sin PC. Og for at det kan lade sig gøre, så har man altså brug for nogle forskellige ting og sager. PlayStation 3 tillader ikke rigtigt, at man streamer. PS4 gør, men der er nogle ting og sager, man lige er nødt til at være opmærksom på. Så det, jeg gerne vil sige her, det er sådan set, at jeg er nødt til at bringe nogle ting og sager i spil. Og lad os lige rulle introen. Fordi det, der sådan set er tale om, det er, at jeg har alle de her spil her. Og det er netop lige præcis Assassin's Creed, jeg streamer lige i øjeblikket, og er ret glad for det spil. Og jeg har snart gennemført 1'eren. Jeg har gennemført 1'eren, og jeg er i gang med at gennemføre 2'eren. Og så altså, jeg tænker til mig selv, hvad vil være smart at gøre her? Jo, når jeg nu har 4 andre spil, ikke, som bare drejer sig om Assassin's Creed, så kan jeg jo lige så godt prøve at finde en anden løsning, i stedet for at jeg skal til at investere i alle de her spil her. På ny, og så indtil min computer ikke kan køre skidt længere. Så det jeg egentlig gør, det er, at jeg har undersøgt internettet en smule, og der kom en YouTuber op over i England, som fortæller, at det kan faktisk lade sig gøre at streame via en PS3. Og det er jo noget, jeg godt kan lide at høre, fordi det er sådan en form for thumbs up, ikke? For at det kan lade sig gøre, så har man brug for nogle ting og sager. Og de ting og sager er faktisk noget, jeg har fået 2 pakker af. Den ene, den kommer over fra England via ham YouTuberen, som faktisk anbefalede det her apparat. Og jeg blev utålmodig, fordi der begyndte jo at gå lang tid. Så når jeg blev utålmodig, jamen, så går jeg hen og laver en dum ting. Og det er jo så investerer eller undersøger, om man kan få det på anden vis. Så jeg købte det på dansk jord i et firma, der hedder... Jeg er ikke sikker på, at jeg udtaler det rigtigt, og jeg har intet med sponsorat at gøre, eller sponsering af noget som helst af det her, som jeg sidder og laver lige nu. Men der er en rigtig sød pige derinde, der har været sød at hjælpe mig med det her, og få det her til at ske, fordi jeg bestilte først en, og den skulle sendes med Dave, og Dave, pakken blev væk. Og så går det så nogle dage, så bliver jeg jo tålmodig igen, fordi så begynder han at sige, pakken forventes leveret i morgen, forventes leveret i morgen, forventes leveret i morgen, og så begyndte jeg at sige, nej, det kan jeg ikke vente på. Og hvis jeg bliver færdig med mit spil før tid, så havde jeg ikke rigtig noget stream længere, og så går der en længere periode, hvor jeg ikke får streamet, og det synes jeg ikke om. Altså, når man begynder på noget, så er man nødt til at holde det ved lige et eller andet sted. Så det jeg så gør, det var, at så gik jeg ind og bestilte endnu en. Så i stedet for via Dave, jamen så bestilte jeg så en igennem Post Danmark. Og det her, det er så den igennem Post Danmark. Og jeg har jo så skulle betale lidt ekstra for den igennem England. Fordi den endte med at havne over i tolden, og lige pludselig får en skrivelse. Jeg har ikke fået nogen skrivelse ellers fra dem over i England, om at nu min pakke gjorde klar, nu er den klar til at blive sendt, nu er den blevet sendt, noget som helst. Jeg får ingen information overhovedet whatsoever. Så det, da den så endelig kommer, jamen så får jeg så at vide af tolden, at den er stoppet der, og der skal jeg så betale ekstra for at kan få den. Så nu har jeg så 2 af dem, og på den måde her, så er jeg så sikker på, at en af dem i hvert fald bare understøtter det, jeg har bestilt, eller det, jeg gerne vil frem til. Der er 2 styks her, og for at det ligesom kan lade sig gøre, så skal man have nogle kabler, og man skal have en PlayStation. Man skal have en PS3, man skal have nogle spil, og man skal have nogle kabler. Det der, det er noget af det, som gør, at det kan lade sig gøre, fordi det er ikke alle af dem her splitter, der understøtter det, som man har behov for, som hedder... HDCP, det skal det gerne understøtte. Hvis det ikke understøtter det, så kan det ikke lade sig gøre. Men lad os lige prøve at kigge på. Til at forbinde alt det her, der skal man bruge nogle kabler, som sagt. Det har vi her. 3 stykker HDMI, der går en ind fra PlayStation, og så 2 ud. En til din PC-skærm, eller spilleskærm, og en til din computer. Og for at kunne komme ind i din computer, så har du brug for et HDMI Capture Link. Altså Capture Card, som det hedder så pænt på dansk. Det hedder det ikke på dansk. Men det var lige meget. Jeg har tænkt mig at samle det her nu her, ikke også? Og så slæver det over til min PC. Og jeg overvejer at prøve med dem begge 2 for at se, om det kan lade sig gøre. Fordi så vil jeg stærkt anbefale, at man ikke bestiller det gennem England. Og skal betale yderligere for, at postvæsenet håndterer din pakke, som koster 171 over i England, der giver du så 200 og et eller andet i moms, told og skat, og jeg ved snart ikke hvad, plus håndteringsudgift.
Og udgiften, det er 160 kroner for at de tager pakken og flytter den fra et sted til et andet sted. Det synes jeg er vanvittigt. Men jeg betalte det, fordi at jeg vil gerne være sikker, og nu kan jeg så køre testen for jer andre, og så vil jeg bagefter anbefale, hvis det er, at det her det fungerer. Hvis det her danske her det fungerer. Hvis det gør det, så skal jeg nok gøre klar over det. Til jer, der så ellers også vil bruge det her stream, eller hvad I nu vil, så vil jeg fortælle jer, hvordan det fungerer. Og om det fungerer faktisk. Ikke hvordan det fungerer, men om det fungerer. Jamen, vi flækker skidtet åbent her, og så tager vi det bare derfra. Det er ikke noget, jeg har fået betaling for, eller noget som helst overhovedet. Men vi starter med at simpelthen stoppe et kabel ind i HDMI derinde i, ikke? Og det er så den her, vi skal have splittet, og det gør vi ved hjælp af den her. Skal der være en enkelt en, der går ind? Så det gør den sådan der. Wupti. Og så skal vi have en USB strømforsyning. Den kommer her. Så ryger den ind i måsen på den her også. Så har vi nemlig strøm. Den sidder godt fast. Den skal ikke ud igen. Heldigvis for det. Og som sagt, så går der sådan to HDMI-kabler her ind herovre på den anden side. Jeg tror faktisk, der står 1 og 2 herpå. Output 1 og output 2. Ja, det er jo sådan lidt lige meget, hvad kabel jeg stikker ind i den der. Jeg tænker, at toeren, det bliver den herovre. Den her fantastiske capture card her. Og det kan fås i flere forskellige udgaver. Du kan få et, du putter ind i. Du har ligesom den her, så, hvor det kun er USB. Den er tilsluttet med Kirsten og Klørsling. Og Kirsten er så hundens navn, ikke? Justin Kasse, nogen skulle være i tvivl. Hvis der er nogle nye besøgende, så ved I, hvorfor der lige foregår lidt forskellige lyde rundt omkring mig. Det er ikke altid lige nemt, og så jeg vil ikke lukke hende ude, fordi så kan det være, hun står og bjeffer, eller ved ind, eller krasser, eller et eller andet. At hun er generet af, at hun ikke er en del af det her. Og det her, det er en, som Svante, han fandt til mig, som sagde, at det vil være bedre at prøve en billig udgave, end at gå hen og investere i en sindssygt dyr en, hvis skidtet nu ikke virker. Og det kan man kun give ham ret i. Jeg vil sige, det er jo ret fornuftigt sagt af Svante. Fordi jeg var jo klar til at bare kaste masser af penge i det her skidt her. For sådan er jeg jo bare skruet sammen. Og så den her ryger simpelthen derind i. Så har du en USB, der går ind i din PC. Du har en HDMI, der går ind i den skærm, du gerne vil spille på. Og så går den her. Så skal du så have fundet ud af. Og det er så det, jeg er mest interesseret i. Fordi det her, jeg så ikke ved mere. Det er, hvordan jeg får den her op på min op på mit streamingapparat, sådan så det ligesom kan videregive billedet. Der er jeg sådan lidt ikke en hype til noget som helst, når det kommer til det her streaming eller her. Men jeg har forsøgt mig frem og prøvet mig ad, og indtil videre, så er det gået rent skær heldmæssigt-agtigt. Takket være Svante. Han har altså hjulpet mig en hel del med at få sat det her op, fordi jeg ikke er skarp i det. Så jeg vil undersøge den her, og finde ud af, om det her skidt her, det egentlig fungerer, om jeg overhovedet kan se noget op på skærmen. Og kan jeg det, så spiller det. Og så får I lige noget mere info omkring det. Så jeg hopper lige over til PC'en og får sat ting og sager op. Jep. Det her, det er mit lille streaming setup. Det er bare fint. Han sidder og hygger mig. Men PlayStation, jeg står hernede på gulvet. Ja, ikke? Så det bliver bare godt. Så langt, så godt. Der er liv i PS på min TV, så nu mangler bare at finde ud af, om jeg kan få det sat til derovre. Det er det, jeg er faktisk allermest spændt på, for det der, det begynder at være, kan være et teknisk problem for mig at finde ud af, hvordan og hvorledes jeg gør det, fordi jeg er ikke så god til det PC-værk der. Men den der, den skal vi lige have sat op, og det skal jeg til at finde ud af nu. Jeg sætter mig lige ned og nørder med det, så I behøver ikke at løbe ind i problemerne sammen med mig. Jeg kan gerne give den kort version. Sådan. Det håber jeg lidt, det virker det der. Det jeg sådan set gerne ville her, det var sådan set at fortælle jer, hvordan og hvorledes det her det fungerer. Og jeg er lidt i tvivl om, jeg kan starte en optagelse her, men det kan vi lige prøve. Så prøver vi det, og så siger vi så, for at du ligesom kan få dit capture card ind i din PC, så skal du gå herind, og så skal du sige, start ny kilde. Og den du så skal starte, det er simpelthen et webvideoenhed. Du skal bruge det at svare til dit kamera. Så går du herind, og så siger du så opret ny. I det her tilfælde, så gør det lige. Opret ny.
Kirsten, hun hygger sig. Og så går du simpelthen herind, og så siger du så, der ligger det. Og så tager du simpelthen din Scandisk-kort, og så aktiverer du det, og sætter det op, og bruger, og så skulle du egentlig gerne bare spille, ligesom det jeg har gjort herovre. Gem, kasser, yes, kasser. Og det her, det er capture card, det der. Så har du din PlayStation, som er koblet til. Som det er muligt at se her hen over skulderen på mig, så virker det faktisk. Nu har jeg slukket PlayStation, men den farvede skærm, der er her, det er kortet. Så skidtet det virker, skærmen bliver splittet, det er så fint. Så nu vil jeg lige finde ud af, om det danske også virker for os. Fordi så er det jo det, jeg vil anbefale. Sådan ser det ud, ikke også? Så går jeg lige hen og prøver med den her i stedet for. Det er den danske udgave. Den giver jeg et skud nu. Se, hvordan det kommer til at se ud. Og vi fortsætter simpelthen med, at det ser godt ud. Det synes jeg er jo skønt at se. Det er så godt, det her. Så lad os lige prøve at tænde tv-skærmen herovre. Lad os gå og tage en kigger. Og derovre har du simpelthen tv-skærmen om bag ved mig. Og det kører simpelthen, som det skal. Det kører simpelthen på begge skærme nu. Lige der og lige der. Så det er jo helt perfekt. Det var den danske udgave, den her oven i købet. Så det er jo endnu federe at vide, at vi faktisk kan få sådan en på dansk jord. Jeg troede kun, den var tilgængelig i England, fordi det siges at være ikke tilladt, og den ikke er tilladt at lave, men den eksisterer, og den er derude, så det er faktisk til at lade sig gøre. Det er så fedt, det her, mand. Det synes jeg bare er så blært, det her er helt vildt. Så yep, det var mig med den danske splitter og den engelske splitter, og de begge to virker. Og det her, det er Kirsten. Hun bare lige sige hej. Yes. Kan du sige hej, Kirsten? Nej, Kirsten er en pige af få ord. Men hun hygger sig, og det gør hun meget i. Hvad er Kirsten? Kirsten og Brian er dem, der signer ud her fra den danske brumbas, ikke? Ja. Ja, vi gør så. Ja, som jeg sagde lige før, også, mit navn er Brian, og det her det er jo den danske brumbasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Bzzz.